Mor, så er mig og Mikkel klar til, at vi skal have noget fredagsslik. Men så er det jo heldigt, at jeg allerede har tænkt på det og gjort noget klar til jer. Lige et øjeblik, så finder jeg det. Det bliver spændende, hvor meget vi må få lov at få. Måske får vi en stor spand, der er fyldt helt op. Så kan vi jo faktisk hælde det hele ud. Så får vi et stort bjerg, som vi kan kælke ned af. Det er det, vi gør, hvis vi får det. Værsgo, drenge. Ej, mor. Vi er altså ikke nogen kaniner, der spiser gulerødder. Nej, det er vi faktisk overhovedet ikke. Altså, det ved jeg da udmærket godt, for det havde jeg jo nok givet jer tørfoder, som det er så nogen, de spiser. Men det, jeg mener, er, at vi bare meget hellere vil have en masse slik. Er I slet ikke klar over, at der er noget, der hedder sukkerpolitik, og det er sådan noget politik, og så politikker man det, og så snakker man om det, og så er der meget sukker i det, så nej, niks kommer ikke til at ske. Bibi, mor, kan vi ikke godt få lov bare at få lidt? Glem det, dreng. Gå ind på værelset og pas jer selv. Jeg skal se film og slappe af nu i sofaen. Hej, hej. Okay, så. Godt nok noget kedeligt fredagslæg, det her. Det er sur slik i skål til mor, så det er Lexi. Ha! Så er der meget mere slik til mig nu, når jeg ikke skal dele med dem. TV-hygge, sko i sofa, og så bare passe sig selv, imens de spiser gulerødder. Ej, det er en god fredag lige efter min smag. Skal vi dele gulerødderne så? Nej, for jeg er altså ikke en kanin. Okay, så spiser jeg dem bare selv alle sammen. Men er du sikker på, at hun måske ikke bare selv sidder derinde og spiser alle vores noller? Hvad siger du? Jamen, kunne hun ikke have fundet på det, og så får hun jo tre gange så meget, som hvis det var, hun skulle dele med os. Det kunne hun faktisk godt finde på at gøre, uden at vi ved, hun gør det. Og så gør hun det bare alligevel. Har du stadigvæk din drone? Ja, den har jeg stadigvæk, men hvad har det med vores slik at gøre? Ikke stille alle de spørgsmål, bare stik mig den. Okay, jeg finder den lige. Men lov mig, du flyver forsigtigt med den, for jeg er ret glad for den nemlig. Ja, jeg har jo sådan set fløjet med en før jo. Pas på, du ikke rammer dørkarmen. Høj. Det var godt nok tæt på. Der skete heldigvis ikke noget med den, for den er stadig væk i luften. Ja. Kan du se noget? Høj. Jeg tænkte nok. Hvad tænkte du nok? Hun sidder bare inde og spiser alt det snoller, vi skulle have haft, plus den smule, hun selv skulle have. Hvad er det for en summen, jeg kan høre? Det er forhåbentlig ikke en vips, for jeg gider ikke have noget vipsestik i dag i hvert fald. Ved du hvad, Mikkel? Det er jo faktisk overhovedet ikke rimeligt, så jeg synes, vi skal gå ind og sige noget til hende og skille hende ud, indtil vi får lov at få vores store isbjergslik, så vi kan kælke ned af den. Det er en dum idé, det der, Buller. Hvorfor? Nu forsvandt det heldigvis. Så kan vi fortsætte med det her åndssvage noget. Fordi så får du bare sture rest, og jeg bliver smidt hjem, og så får vi ikke rigtig noget ud af det i livet. Nå ja, det har du ret i. Men hvad gør vi så? Jeg har en plan, og det eneste, jeg skal bruge, det er et stykke papir og en blyant. Det har jeg herovre. Værsgo. Og så skal du bare være helt stille, mens jeg tegner det. Lad mig høre, hvad du har tænkt dig så. Her er værelset. Så har vi en lang gang her ned til stuen. Og nede i stuen, der har vi sofaen, hvor hun sidder. Og bordet med slikket på i målet. Så er planen, at vi lister os ud af værelset, stille og roligt ned ad gangen. Og hvis vi bliver hørt, så siger du bare som en kat. Spørgsmål. Hvad vil du nu spørge om? Vi har jo ikke nogen kat herhjemme, så bliver hun ikke bare forvirret så. Det er også det, der er meningen, og så bliver hun jo bare forvirret. Smart. Og vær nu stille, så jeg kan fortælle færdigt. For så fortsætter vi ind i køkkenet, og så gemmer vi os bag her. Og så lister du om og binder en snor fast i en stol. Og så hiver du i snoren, stolen vælter, og jeg suser over og tager slikket, og så er vi tilbage på værelset, og så spiser vi det hele. Hvornår starter planen så? Planen starter klokken 14.400. Altså nu. Skide godt, Mikkel. Nu lister vi os afsted på tog, for vi skal ud og snolle. Vær så stille og forlynde den mund. Jo, undskyld, jeg skal nok lade være med det, så. Er du helt klar nu så, til vi går ind
og så gør vi det, vi har aftalt. Jeg forstår ikke, hvad du siger. Det var fordi, jeg lynede min mund. Du sagde, at jeg ikke skulle sige noget. Ja, jeg er klar så. Godt så. Så følg efter mig. Pst! Pst! Hvad nu? Hvordan kommer jeg over til dig, uden at blive opdaget? Det ved jeg ikke. Lav et roligt brille eller et eller andet. Okay. Kan du se, hvad det var, jeg sagde? Jeg kan godt se det, og det er også derfor, vi har lavet min plan. Så er du klar nu? Ja, men hvad var det nu lige, det gik ud på? Det er utroligt, at du allerede har glemt det. Du skal hive i en snor, så falder stolen. Jeg tager slikket, og så spiser vi det, ligesom vi aftalte. Er du nu helt sikker på, at det er en god idé? Selvfølgelig er det en god idé. Kom så i gang. Okay, skal jeg nok så. Hvad er det for en lyd? Miau! Miau! Hvorfor er det, du siger som en kat nu? Vi bliver bare opdaget. Jeg gør bare, som du sagde, jeg skulle, hvis det var virkelig okay. Det var bare naboens kat. Så er det lige meget. Nå ja. Og det virker også. Jeg er jo genial. Og se, nu ser hun bare videre, så det virkede jo. Skynd dig nu lige at få bundet den fast. Skal nok, men ræbet har altså ikke nogen ende, eller? Ja, den er jo bare for enden af ræbet. Jeg har fundet den. Så er jeg klar. Er du klar? Så tæller jeg til tre, og så hiver du på nu. Det er et sikkerhedsspørgsmål. Jeg skal ikke hive på tre, så. Nej, så havde jeg jo nok sagt, du skulle hive på tre, jo. Okay. Så er jeg klar. 1, 2, 3. Ikke hiv nu, ikke hiv nu. Og nu! Hvordan har det kunne lade sig gøre, at den er væltet? Er det fordi, vi måske har fået spøgelser herhjemme? Eller hvad sker der? Det lykkes. Lige træk vejret helt ned i maven. Så går vi over og kigger på det. Interessant. Der er blevet bundet snor i det. Og prøv lige at se, hvor meget der er, vi har fået. Det er løgn, den går derom. Og der står Mikkel og Bullas hat. Det er meget bedre end guldrød af det her, synes jeg. Jeg kan faktisk ret godt lide slik. Jeg synes, det smager helt godt. Det kan ikke passe. Har de gjort det? Mikkel og Bulla! Vær stille. Jeg kan godt se og høre jer, så I kan godt dukke frem og indrømme, hvad det er, I har gjort. I hvert fald ikke Mikkel og Bulla, der gemmer sig om i køkkenet. I har stjålet mit slik, og det giver jeg ikke finde mig i. Ved I godt det? Undskyld, mor. Så det stiller I der på bordet nu. Er I med på det? Og så er det ned på værelset, og der er stuerest til jer begge to. Og jeg skal nok skrive det til din mor, at du bliver her og har stuerest. Er du med, Mikkel? Det går nok lang tid, vi skal undvære hinanden. Ja. Yeah.